Siden vi blev stiftet i 1907, har vi gjort os umage for at formidle lån på billigst mulige vilkår. Uden stiftelsesomkostninger eller gebyrer. Renten er variabel som en af markedets laveste. Gennem årene har vi tildelt lån til mange typer af drømme og behov. Ikke alle kan låne hos os. Vi yder lån til de tilsluttede organisationers medlemmer, blandt andet fængselsbetjente, politifolk, lærere samt ansatte ved jernbanen og forsvaret. Hvis du er låneberettiget, kan du låne op til 50% af din faste årsløn. Ydelsen trækkes direkte af din løn hver måned i op til 8 år. Vores sagsbehandler står klar til at hjælpe dig på telefon eller mail. Beregn og ansøg om lån på tjllaan.dk.